Wait, fuck. Nej, de kalder muller. Kaster muller. Skal vi så bare tage ting op, måske? Eller tror du, vi kan holde det? Hvor er det der? Hvad mener han? Det var klar. Det er den der. Lol, hvor klamt. Nu skulle du ikke bare... Vær klar, okay? Så tager du ud. Det er lidt klamt. Vi er jo lige godt. Så jeg bruger en 18 minutter til det. Vær klar, de er inde. Vi er nede. Næsten 200. Og vi har en. Good job. Faggots. Nej, du kan så lige læk. Fuck, de fik over nærslip. Så støtter det vildt.